Hej sammen og velkommen til Escape Skud, og vi det her det er en ny serie, jeg gerne vil starte på min kanal, så tager jeg rigtig godt imod den. Den her serie kommer til at hedde Oppe i onsdag, hvor jeg spiller Oppe i hver onsdag, og så kommer jeg også til at lægge en ny video op i morgen, som kommer til at hedde Tycoon Torsdag, som er det samme koncept, bare med Tycoons. Så det er det, vi skal gøre. Vi bare åbner her, og lad os bare springe ud af det pisse. Okay. Wow, look that is slaver here. Be careful. Okay. Der. Så skal vi ind over her. Sådan der. Nemt. På første bane. Endda. Fedt. Ah, for helvede, så røg jeg ned det pisse. Hvad helvede? Oh my god. Så skal jeg seriøst vente til, at jeg kommer helt op på toppen. Så er vi sgu kommet til level 3. Skal vi over her. Boom! Sådan der. Så er vi allerede ved level 4. Sådan. Og jeg kan faktisk se, at den her oppe, jeg har faktisk ikke så langt, den er kun, jeg tror faktisk, den kun er 30 stager, så sådan noget. Nå, men vi er i hvert fald, nu er vi i hvert fald på vej herover. Okay. Wow! Wow! R-class is looking messy. Yeah, get onto the top door over there. Okay, vi skal derop. Godt. Men hvorfor ligner han altid en, der skal til McDonald's og spise to Big Mac menuer? Han ligner lidt en, der er på vej til McDonald's. Nå, men lad os komme videre. Nu er vi i hvert fald her. Level 6. The door is locked. I must hide somewhere before the teachers find us in here. Okay. Skal vi ind her. Let's hide in the right. While the teachers are on break. Okay. Skal vi herover. Hvor lang tid har vi filmet? 2 minutter? Ah, 3 minutter. Det er sgu fint nok. Okay, så skal vi kravle over hjemmen her. Okay, hvad fanden er det for noget? Hvorfor har vi en kæmpe kalkun herinde, mand? Og 4 colaer. Hvor er der en fod? Hvorfor er der en fodbold på sodavanden og noget blot noget på alt muligt. Og hvorfor dåserne blot, plejer det ikke at være røde eller sådan noget? Colaflasken. Eller har de købt en, gør man det den her? Eller kan man købe, eller er det nogle Pepsi, er det I har, eller for? Nå, men vi skal i hvert fald her på mælkekasson. Åh, hold kæft, det står derinde, mand. Stor blejer. Hvad fanden er det for noget peanut butter? Det gør nok et grimt peanut butter. Kites? Og så er der s'mores derovre. Fedt. Eller er det for større s'mores, eller hvad fuck? Holy shit, det er stort. Den er fanden stor, den er, mand, som man siger. Så. Hvorfor fanden er de her? Det er det. Nå. Så er vi i hvert fald nede til level 10 allerede. Åh! Uden at slet dog ved. Pis! Nå. Gammel lort. Nå. Så. Så prøver jeg altså uden at slippe W. Fordi at
Jeg er sgu ikke så god til at til det der ligesom kom King, altså. Det er mærkeligt, mand. At man ikke må slippe dobbelt min. Men det kan måske bare være en ekstra challenge for ham. Her. What? Gennemsigtig luft? Noget, er det noget luft, man kan stå på, eller hvad fuck? Nå. Eller også er det bare noget glas. Jeg tror bare, det har noget glas. Så! Hvad fuck er det for en spejlæg? Lol, det ligner et spejlæg, der er blevet tegnet sort på, eller sådan noget. Hvad fuck? Hvorfor der er tre æg udklikket her, når der er to derovre, der mangler, men... Det gør nok under mit... Nå, sådan der. Skal vi derop? Det er faktisk meget nemt, det her. Hvad fuck? Hvordan fanden skal jeg komme derover? Så kan jeg bare tage den her vej. Åh! Lol. Så er der bare vand dernede. Hvad fuck? Så bare... Er det... Vand, der brænder, eller hvad fuck? Hvad fuck er det for noget? Er det vand, der brænder? Som bliver hældt ud i luften, eller... Hvad? Eller som står i stille i luften. Hvad fanden sker der? Hvad er helvede? Det er simpelthen vand, der kan brænde. Fandme mærkeligt, at det er et køkken. Eller fandme mærkeligt, at det er et køleskab. At der er noget vand, der kan brænde. Ja. Nå, men det skal vi ikke koncentrere os om nu. Ja, det er i hvert fald lige... Åh! Vi kan få... Vi gjorde fandme. Vi er allerede i level 12. Hvor lang tid vi finder 7 minutter. Okay. Wow, that's is one giant hole. This math book has gave us numbers to jump on. Okay, der har vi plus. Hvad jeg mener med et stort hul, det er jo pisse stort hul, mand. Så er der bare en tom bog her. Så er der et plus og et mærkeligt gange, eller hvad fuck. Er vi ikke enige om, at det der, det er procent? Det er kraften af ikke gangen. Så har vi 4 her. Jeg ved ikke, hvad det der det er, men jeg gætter på, at det er en eller anden lort. Nå, er vi lige med? Jeg troede, det var den der pause ting. Og så har vi 7 og 1 tal. Nice. Watch out for the giant dog and apple balls. Yeah, this is one crazy school. Det er bare crazy school. Det er en mega crazy school, mand. Hvad fuck sker der her? Okay, vi går bare op. Så får lidt i noget der. Kæmpe æble! For et kæmpe æble. Kæmpe badevand! Fanden også mærkeligt det der, mand. Fuck, ja, det er for noget, der er. Okay, det falder legit i luft. Prøv lige at se. Prøv lige at se æble falde ned nu. Nogle af de spawner bare, og så falder det ned, mand. Hold kæft, det ser sindssygt ud. Kom, der er en, der døde. Lol. We got to go over the PE cows. The couch is counted the floor to poison substances. Okay. Det fanden. Wow. Er der sådan nogle linealer der for? Hvis der er linealer, så er det godt nok nogle mærkelige linealer der.
Okay, der er dæk her. What? Hvorfor fanden er der et dæk i performance art class? AKA, hvad hedder nu, forestilling, hvad fuck det nu er. Sådan træning, you know. Ej, så skal vi kravle op med sådan nogle lortestiger, som tager 1000 år at kravle op, mand. Hvad fanden er det for noget pis? Gammel pis. Ja, gammel lort. Okay, jeg tænker... Åh, jeg tror man ikke må røre de der. Okay. Jeg må ikke engang røre dem der, hvad for? Og jeg må også meget gerne like videoen, hvis I kan lide det, I ser. Så husk at subscribe. På den røde knap, sådan så den ikke er rød endnu. Så er den kraftedme grå, og så er du... Så er det kraftedme med den time her. Hvad for? Oh my god. Langt er vi fine. Vi har filmet i 11 minutter. Hvad fuck? Oh my god. Undskyld det der, der er lige der, ham der i aben, der lige kom ind. Det er bare min lillebror. Han er altid skide irriterende. Det der, det tager jeg i hvert fald ikke. Det var Roblox, der dobbelthoppede. Eller, det var Roblox, der gjorde sådan så, at jeg kom til at dobbeltjump. Eller, det var Roblox, der automatisk dobbeltjumpede. Lol. Hvorfor skal dit fjæs altid ligne, at du lige har spist McDonald's? One of this lures as a secret passageway. Okay, så skal vi gerne se op. Wow. Wow. Who have we shunk? We are inside the giant logo. Let's find a way out. Og vi er faktisk level 21. Det har jeg faktisk ikke opdaget lige før. Det er yes. Nå. Hopper vi rundt på brugte... Hvorfor kan man... jeg troede det var alt, der delte her, sådan så man godt kunne gå i ned på hullet. På hullet. Eller komme ned på hullet. Nå. Men jeg håber ikke, det er brugt det tyggegummi, altså, you know. For ellers er det fandme muligt. Så er det i hvert fald stige nu. Okay, så skal man bare udenom her, eller hvad? Der. Nå, der. Og der. Boom. Og så er der dark byer. Hvor kæft, de er ramt dårligt. Fucking lort, oh my god. Så er der også en telefon der. Er det ikke lidt farligt at stille sådan en telefon lige når man skal til at skyde med dark byer? Eller er det helt normalt? Nej, ikke at gøre det. Det kan I lige skrive ned i kommentaren. Eller i hvert fald tænke lidt over det. Og bare for sjov, kan vi lige få 5 likes på den her video. Kan vi lige runde
5, kan vi lige få 5 likes på den her video? Det vil i hvert fald være mega fint, hvis vi... Huh? We are back. Head over to the science class. Hvad er det inde? Er det hen? Fuck, er det inde? What? What the fuck sker her, man? Wow! Looks like the science experiment has gone wrong and created this black hole thing. What the fuck er det, der sker her? Så er der et sort hul dernede. What the hell? Ja, det er ikke bare en kemisteam, det er et psykopat-kemisteam. Holy fucking shit, man. Det er nok ikke en team, man ønsker at have i klassen. Det er nok ikke en team, man ønsker, tror jeg. Fuck, han er psykopat. Fuck, den er psykopatisk, den der, mand. Prøv lige se den. Den ligner en zoom, der er... Hvad? Men jeg hader det der. Og så lige sidste øjeblik, mand. Det ligner zoom, der er indpakket, det der. Det er fandme mærkeligt. Det ligner zoom, der er indpakket, som kan skyde med lyn. Prøv lige se den. Prøv lige se, hvor... underligt det ser ud. Nå, nu er vi herovre igen. Eller ikke igen, men... Så skal vi herovre og se os. Der. Der er the exit. Those lasers look tricky. Okay. Okay, det er, ej, det her, det er den, det level, jeg havde. Jeg har spillet det her før, og det her level, det er noget af det level, det er det level, jeg havde af helvede så meget. Ikke så på min telefon. Jeg er fede. Hvad helvede, unge? Han ligner altså en, der er på vej til McDonald's. Jeg rører den ikke engang, mand! Bare fordi mit hår den rører det, så betyder det ikke, at jeg ikke... Så betyder det, at jeg skal dø, eller hvad? Bare på grund af mit hår den... Eller det tager ikke. Nu er ikke engang en centimeter fra rampen. Hvad hælder du? Alle kunne se, at det ikke talte. Og jeg tror faktisk, det er det sidste level. Jo, det er det. Så ikke så derovre. Det er det sværeste. Det er altid svære. Det er den her bil, jeg hader på den her. Også den derovre, men mest den lige. Jeg hader generelt hele levelet, mand. Det er stages. Stagen, fordi det er et stage der. Jeg har klaret 28 indtil videre. Så nu er jeg bare klaret noget pis, som... Rimelig svært at klare. Hvad? Der er ikke lige den her video, hvis I kan klare den her, for det kan jeg i hvert fald ikke. Hvad? Oh my fucking god, man! Jeg hader det her pis. Jamen det her bliver noget af en joke. Hvad? Nu stopper det seriøst. Hvad hader man? Hvor lang tid har vi filmet? 19 minutter nu. Okay, nu klarer jeg den altså. Hvis jeg ikke klarer den, så ved jeg ikke, hvad jeg gør med mig selv. Jo, så sletter jeg min kanal. Nej. Men for helvede, jeg hader det mere. Jeg har kraftet mig så grænt. Hvor jeg hader den seriøst. Også når jeg failede lige i det sidste forsøg, mand. Fuck, jeg hader den.
Okay. Okay, måske skal jeg lige strække benet. Så håber jeg, at jeg æder mig fucking. Ja, og så håber jeg, æder fucking med, at jeg klarer den her. Okay, jeg tænker, at det... Det her, det er i hvert fald den sværeste level, synes jeg. Den er så kraftedet med lort. Det var lige sidste forsøg, mand! Og det var lige sidste øjeblik, og så fucking failede jeg. Oh my god. Og jeg hader det her pis. Okay, nu. Hvorfor er der så meget forskel mellem den der og den anden? Okay, det der, det tæller overhovedet ikke. Okay, nu klarer jeg den. Hvorfor er det så svært? Okay. Hvad? Nu stopper det seriøst. Pik. Så ramte den ikke. Og vi er alle sammen ikke enige om, at jeg ikke ramte den. Fedt! Ja, sådan der. Easy, man. Yes! We made it! Out! Fem og sådan, så bag et skud. But we still gonna get down this rocky hill. Use a car. Det er bare det, hold kæft, de skal langt ned. For at komme ned til det der sted. Eller ved du hvad, skal vi ikke bare afslutte den herfra? Hvis det er nogle langsomme biler, er det det? Hvorfor fanden er det så meget forskel? Nå, okay, jeg tager fra det her. Whee! Okay, det er faktisk nogle rimelig hurtige biler. Hvad? Hvorfor fanden er det egentlig, at gik i stykker der? Jamen, jeg siger, at jeg gik i stykker. Hvem er den her anden fed? Nå, det er sådan en skolebus. Okay, jeg tager den her. Den er skolebus. Eller mere skolebussen, fordi det er den, der er mere beskyttet. Og det der vand dernede, det er så til ikke at holde sig så meget. Okay. Skal vi ind i skolebussen? Dyt. Ah, men den... Hvorfor er den så lort? Okay, jeg tager bare den her. Jeg skal få den lige op. Sådan der. Så. Jeg vil bare sige tak for at se med på den her video. Og hvis I godt kunne lide den og meget gerne vil se noget mere, så husk at smide et like. Og kommentere lige dernede med, hvad I gerne vil se mere af. Og så husk at subscribe på en lille billig røde knap. Og så bagefter tryk på en lille bitte ringklokke. Vi ses alle sammen.